Historiske film, altså film, der foregår i en anden tidsalder, er svære at lave. Produktionsleder Ib Tardini, hvorfor er de det? Det er fordi, man blandt andet skal tidligere op om morgenen. Der må være flere grunde end det. Altså, der er flere forberedelser til sådan nogle film i kraft af, at folk skal have andet tøj på, end det de kommer på med hjemmefra. I det, vi skal ændre på miljøerne. Og så, altså for eksempel til disse optagelser her, det betyder, at vi skulle i gang. Altså, vi holdt her foran lågen klokken 5:30 i morges. Og satte borer og ting og sager op, og satte min køser i gang, altså nis min køser. Der kom der hold på 50 stykker af gangen ind, der så blev sminket og fik kostymer på, og efterhånden kom ned i salen. Hvad er det for nogle optagelser, I vil lave? Vi laver indledningsspillerne til Twist and Shout, Bill Augusts nye film. En slags fortsættelse af Zappa. I hvert fald inden. Der er et par af spillerne, der er de samme, der går igen. Så det er det vil nok komme til at hedde, det er en fortsættelse af Zappa. Og den indledes med, at vi er på et rocksted, som vi har valgt at kalde Blue Moon, i 1963, efteråret 1963. Count. 50 maybe.